Og nu er det altså som altid seerne, der får lov til at stille de sidste spørgsmål her i frisparksprogrammet. Og de herrer her ombord skal prøve at svare så godt de nu kan på det. Bo Mikkel Skrolle Petersen siger, var det forkert af Brøndby at offentliggøre Emil Larsens skade? Jamen, jeg synes jo, at det er forkert behandlet hele vejen igennem. Jeg synes, men hvis du bare skal være omkring ja og nej og kort svar. Jamen, det var det. Ingen tvivl med. Ja. Stig, Jesper Nim Sørensen spørger, kan Kasper Slot komme på FCK-holdet? Ja. Og hvis ja, i stedet for hvem? Claudemir. Ej, jeg vil nok sige TK, vil jeg nok vælge, fordi efter det, jeg så i dag. Mhm. Erik Kim Nybo Skjøt siger, med hensyn til Peter Sørensen, tror du så, at der er noget om snakken, når spillere i AGF taler om dårlig ledelse? Jeg tror, han er en dygtig træner, men jeg tror ikke altid, at hans mandskabsbehandling er nem. Og Flemming Claus Møller spørger, hvem er Superligaens tre største salgsobjekter lige nu, og du har fået lov til at lige tænke over det inden programmet startede. Ja, og jeg har tænkt, at det må selvfølgelig være Simon Mackinac i Brøndby, når en russisk klub er klar til at ligge plus 30, så er man et stort salgsobjekt i Superligaen. Vi har talt om Peter Ankersen, han er bare inde på landshold. Jeg tror ikke, der går ret lang tid, før han måske spiller fast på landshold. Så ryger han også i vejret. Stort salgsobjekt. Og så synes jeg stadigvæk, at herr Jørgensen er inden for FC København Superligaens mest interessante sådan chanceskaber. Han er også et godt objekt. Så var der nogle af jer derhjemme, i hvert fald fire af jer, der fik svar på jeres spørgsmål. Jeg håber, I kunne lide, hvad I hørte. Vil du også have eksperterne til at besvare dine spørgsmål? Vi skal snart slutte udsendelsen, kan jeg høre på mig selv. Så skriv dem enten til os på Twitter eller Facebook i løbet af ugen inden næste frispark. Og næste frispark, det er altså på søndag. Vi sender dog for en gang skyld frispark kl. 23 den aften. Men se med alligevel og have det rigtig godt indtil da.